Hej, vi vil i anden del af vores Teams-vejledning se på, hvordan man logger ind på Teams. Det er derfor en direkte fortsættelse til den forrige film, og vi antager derfor, at I har downloadet Teams, som anvist i den forrige. Det første, vi skal gøre, når vi har downloadet Teams, det er at åbne det. Man bliver mødt af den her side, når man åbner Teams første gang. Man skal her logge ind med skolemail. Den består af en unilogin og skolens mailadresse. Jeg viser her på skærmen et eksempel på, hvordan en skolemail den kan se ud, og hvordan den er opbygget. Så når vi logger ind på Teams, skal vi altså bruge det unilogin, vi fik tilsendt på sms inden skolestart. Og det er meget vigtigt, at vi skriver det med vores skoles mailadresse efterfølgende. Så hvis man er tilmeldt flere steder, så skriver man /holstebro-vuc.dk, hvis man skal logge ind på vores side. Når man har tastet sin mailadresse, bliver man bedt om en adgangskode. Den her adgangskode den er også blevet tilsendt i unilogin sms'en. Er man i tvivl om, hvad ens password er, eller har man aldrig modtaget det, kan man altid kontakte VUC, så skal vi nok hjælpe med at få fat i dit password, og hjælpe dig med at komme videre herfra. Når du har tastet dit password og trykket OK, er du logget ind i Teams, og hermed klar til at modtage undervisning.